Hvis jeg tager hende. Skal jeg ikke have en lille sko der? Jo, jeg skal også lige. That is so nice. Oh my god. Okay. Og så lad os lige lave nogle flere jump. Men kan vi ikke gøre det uden den der, fordi det er som om den blæser, når du hopper så på. Jo. Okay. Okay, er vi klar? Yes. 1, 2, 3. Og igen. Bare bliv der, ja. Bare hop derfra. Have de andre sko med. Vi lader dem stå. Hvordan kan stå helt alene? Ja. Ja. Så kan I skamme jer, kage. Og dit hår, det er bare faldet næsten helt ud bagpå. Det var valgt, hvis vi skal tjekke dem. Og en blød græsplæne. Oh my god. Oh my god.
dem på, på film. Nu skal du passe på med at have ballonerne for tæt på væggen. Okay, balloons up! Good! Try to do that again. As a post. She would really gerne ud af. Ud af bakken, så kan jeg ikke blive for langt. Yes. Prøv at blære det igen, hvor det er, du lader den. Yes, exakt. Du blører det bare en gang imellem, og så bare husker jeg, at jeg tager med andre. Hvorfor vil den ikke tage et ordentligt billede? Is it two, igen. Oh, okay. Sådan. Åh, hun ser glad ud. Vi tager den til ballon. Okay. Gør lidt mere mod mig. Hvad er det en klovn, det siger? Okay. Det er også helt rigtig sol. Det er så fucking sådan i morgen. Stop! Det lander herovre ind. Skal vi dække for den der lampe der? Perfect. Look at her hair. Everywhere. Okay. Og så filmer jeg på den her. Yes. Ja. Men de flader bare til jorden, eller hvad det her? Ja, ja, men så længe man bare kan se, at de siger woo! At de siger woo! Okay, og det var fordi, jeg skulle tage. Ja, så siger vi. Vil du snap? Ja, tak. Er den glad? Din telefon er glad. Yes.
Åh, nej, ikke hen mod et kar.